Hver dag bliver der udgivet 5 millioner gratisaviser. Mange bliver efterladt i tog, metroer og busser eller smidt på gaden. Det gør det svært at genbruge, hvis avisen ikke bliver afleveret. I 2010 blev der samlet over 200.000 øl- og sodavandsdåser i naturen, og det tager naturen ca. 500 år for at nedbryde en dåse. Æblet, som er et levende organisk stof, tager omkring 2 uger for at blive nedbrudt. Dette kan afhænge af stedet, det bliver henkastet, og vejrforhold. Der kan være forskel på at smide det i skoven eller på vejen. Der vil meningerne om hvorvidt det er svineri eller forurening forekomme. Plastikflasker kan ligge i naturen i ca. 400 år, mens en glasflaske kan ligge i op til 1 million år. En af de mange ting, som også bliver henkastet, er plastikposen. Den har en nedbrydningstid på omkring 400 år. Henkastning af affald viser sig at være et stort problem for danskerne. Dette ligner måske en helt normal cykelsti, som er opryddet, men ude i siden gemmer der sig masser af skrald. Dette er en grøft til en vej på siden til stien. Ifølge Hold Danmark Ren kan 59% af danske bilister finde på at smide affald ud af vinduet. Her er et eksempel. Hvert år bruger Vejdirektoratet ca. 22 millioner kroner på at samle affald op af de danske veje. Ud af Vejdirektoratets 3.800 km vej betyder det, at det koster 6.000 kroner per kilometer at rydde op. For at sætte fokus på problemet skyder Vejdirektoratet sammen organisationen Hold Danmark Rent og 8 andre partnere kampagnen Rene Veje Nu i gang. Det koster omkring 2 kroner for kommunen at fjerne et cigaretskod, og det koster omkring 10 kroner at fjerne et stykke tyggegummi. Et stykke tyggegummi kan ligge i omkring 5 år, før det er nedbrudt.